Bagne TV, produceret af Bagnes Ravne. Utopia er endelig skudt i gang, og vi har været ude hos alle partierne og hørt dem om deres forventning til den kommende uge. Hej, jeg hedder Tobias, og vi står hernede i Udsigten, hvor vi i dag skal interviewe nogle politikere og se, hvad deres forventninger er til Utopia-ugen. Og vi står her med to. Hej, hvad hedder I, og hvor kommer I fra? Mit navn er Kai Kørner. Jeg er opvokset på Nørrebro, og jeg er en del af Fædrelandets Vogtere. Mit navn det er Jens Knud, og jeg er også fra Fædrelandets Vogtere, som er Kai. Kan I starte med at sige, hvad så ligesom motiverede jer for at gå ind i politik? Hvor var det sådan, det startede? Jeg var nede på et meget lavt punkt i mit liv, og da jeg så indså, at Gud hjalp på det hele, så begyndte jeg at tænke over, at det er det gamle Danmark, jeg vil have. Jeg vil ikke ud i det alt det nye. Det er simpelthen for stressende. Og selvmordsraten er jo også gået mærkværdigt højt op, siden telefonerne er kommet. Jeg synes, det er vigtigt at huske på, at Gud har din ryg. Gud har styr på det. Og hvis man beder hver aften, så ved man med garanti, at du vågner op med et lille smil på læben. Synes I, der er nogen andre af de politiske grupper, som I synes, altså, hvem ser I mest som en fjende, hvis der er nogen overhovedet? Nej, det synes jeg næsten ikke. Jeg tror ikke, vi ser på modstandere som fjender. Mennesker og mennesker, kan man sige. Vi vi ser frem til en retfærdig og god valgkamp, og vi ser frem til... I kan selvfølgelig få den bedste valgkamp, hvis I stemmer på os. Ja, det er det. Og vi holder, hvad vi lover. Og Gud har din ryg. Gud bevarer dem. Vi står her med Thomas i udsigten, og har et par spørgsmål til ham. Hej Thomas. Hej. Kan du fortælle os lidt om dit parti, og hvad I står for, og bare hvem I er? Jo, vi har Fri Blå, og vi står for liberalisme, og vi står for, at for eksempel fattige og udsatte folk, de skal have hjælp til at finde et job, og ikke så meget have kontanthjælp. Også med for eksempel kunstnere, de skal have, seed money. Det betyder, at du får penge midlertidigt et beløb, som du kan så opstarte på og starte din kunst på. Og der vil jeg så mene, at det er nok til, at du kan klare det på det frie marked, efter du så har fået det her midlertidige beløb. Ja. Jo. Thomas, hvad kan vi forvente af hvad kan vi forvente af jer her i Utopia-ugen? Eller dig og hele dit parti? Man kan jo forvente, at vi vil komme med en masse forskellige synspunkter. Og vi vil gå meget efter at sejre og tale til folket og vise os frem. Men jeg vil ikke afsløre det hele. Vi har mange planer. Jo, det lyder spændende. Thomas, er der nogle af de andre partier, som du ser som eventuelt trusler eller fjender mod jeres sejr? Jeg vil sige selvfølgelig, at alle andre partier er fjender og trusler. Men jeg tror ikke, det er meningen, vi skal se dem som dårlige mennesker eller folk, der er anderledes end os. De er bare underuddannede og ikke ved lige så meget som os. Det er derfor, at jeg vil sige, at liberalisme er vejen frem. Jeg vil sige, det er lidt synd for dem, at de har de holdninger, de har, hvor man i virkeligheden kunne kigge på liberalisme, men det samme se lidt målet. Så jeg vil sige, at jeg er mere ondt af dem, end jeg vil se dem som trusler. Jo. Tak. Vi står her i udsigten sammen med Gitte og Olga. Og Gitte og Olga, kan I fortælle os lidt om jeres parti, og hvem I er? Jo, vi er et socialistisk parti. Vi hedder Økommunisterne. Socialkommunistisk parti. Ja, og vi vil rigtig gerne have, at den grønne omstilling går lidt hurtigere her i landet. Vi synes simpelthen ikke, det er i orden. Og så vil vi gerne have, at alle er lige. Ja, vi har en klar plan for, hvordan vi skal få den grønne omstilling til at gå hurtigere. Fedt. Jo. Og hvad kan vi forvente af jer her i Utopia-ugen? En hel masse. Vi vil ikke røbe for meget, men det bliver vildt. I skal glæde jer. Der kommer fede overraskelser. Jeg glæder mig i hvert fald. Til sidst, er der nogen af de andre partier, som I ser som trusler eller som fjender? Nej, egentlig ikke. Jeg glæder mig til at debattere og høre, hvad de andre har at sige. Jeg kan være lidt frustreret over deres holdninger og deres ubarmhjertighed til fællesskabet og dem, der har det sværest. Vi så i dag nogen, der slog på hjemløse. Det synes jeg er helt vildt langt ude. Ja, totalt over grænsen. Men jeg glæder mig til at snakke med dem og høre, hvad deres begrundelse var for det. Ja, så har vi en debat om kultur, hvor vi havde næstformanden for det konservative parti, ordføreren fra De Frie Blå og en
af forpersonerne for økonomisterne inde i studiet, for at snakke om deres forhold til kultur. Og her kommer nogle highlights. Det at være dansker, det vil sige, at vi har en frihed i vores samfund. Vi er så heldige, at vi lever i det her samfund, hvor vi har ytringsfrihed og religionsfrihed. Ja, jeg vil sige, at det at være dansker, det er, at du kommer fra dansk herkomst, og din familie har været dansk, og du er født ind i det her samfund, hvor at du har din plads, og at vi virkelig er et velhavende land, og det skal vi stå inden for, at vi er. Altså, jeg vil jo sige, at for det første, så går vi ind for 100% ytringsfrihed. Der har du misforstået noget ved vores politik. Og på den anden side, så vil jeg også sige, at vi nyder jo alle sammen at arbejde. At yde er at nyde. Vold på de hjemløse. Efter elitens formand Thomas annoncerer hans venskab på papir med investor Henrik, slår Henrik en hjemløs ned. Thomas? Hvad du laver, hva'? Hvad du laver? Skidt det lille svin! Hvad? Tror du, du kan røre mig? Hvad snart? Det er vold, det kan jeg godt se. Hvad er det, der foregår, mand? Hvad er det, der foregår? Er det det her, de liberale går ind for? Thomas vælger at fortsætte partnerskabet med Henrik, hvilket gør ham og hans parti upopulært. Det er ikke kun de fri blå, der er imod de hjemløse. Kaj fra Fædrelandets vogtere gik også amok på en hjemløs. Jeg får ikke noget med, og så render hun rundt i sådan en dyr fra. Fuck nu af dig! Hold on! Jeg bliver overfaldet! Jeg bliver overfaldet! Jeg har ikke set det. Han er liberal. Der river alle de røde, alt det røde ned. Det bliver filmet. Vi er lige blevet smidt væk fra vores område, fordi de liberale ikke vil have, at vi var der. Ja, de har bare smidt vores ting væk. Alt helt lort, der ligger derude. Det var det. Det var tæt, vi havde på et hjem. Og det er bare væk nu. Okay. Jo, hvad fuck er det, du tror, du er din fucking samfundstaber? Sæt jer nogle fucking penge. 3 partimedlemmer fra økonomisterne har valgt at stå op og fortælle om magtforholdene inden for partiernes vægge. Medlemmerne har besluttet, at de ikke vil vise deres ansigt i frygt for partiernes forpersoner. Hvad vil det må betyde for økonomisternes fremtid? Det må tiden vise. Hej. Hej, mit navn er Louis. Og mit navn er Otto. Vi er bag linsen. Vi har i dag talt med 3 anonyme kilder fra det socialistiske parti, økonomisterne. Og vi vil gerne vise jer et klip. Ja, vi er nogle fra økonomisterne. Vi har hørt nogle rygter om, at der er en vis splid i partiet. Er det rigtigt? Fra tid til anden kan man godt føle, at man ikke kan udtrykke sig, som man vil, uden at få dømmende blikke. Jeres ytringsfrihed inden for partiet bliver hæmmet? Ja, den bliver brudt, kan man sige. Kunne det skyldes den måske mulige magtfordeling, der er blevet dannet inden for partiet? Det vil jeg mene. Hvad synes I om løsningen af at have 4 mænd, kvinder? Jeg synes, det virker fjollet. Ekstravagant. At man ikke kan blive enige om en, så man er nødt til at have 4. Så jeg synes, det virker useriøst. De kalder sig selv for talspersoner, men det er tydeligt, at der er mere bag. Ja, det er sgu lidt, i hvert fald et ret forfærdeligt første indtryk. Men hvordan kan det være, at trods socialismens kerneværdier, at der simpelthen er blevet skabt en klassefordeling inden for partiet? Mener I, at det kan gå? Nej, det mener jeg overhovedet kan gå, og det er derfor, at mig og Philip har tænkt os til at stifte simpelthen et nyt parti. Er det rigtigt, hvad jeg hører lige her? Har I tænkt jer at stifte et nyt parti? Det har vi. Men, så I ser ikke en lysere fremtid for økonomisterne? Nej. Det var alt fra BBTV. Ha' en god dag, og vi ses i morgen.